Radiohead. En af verdens største bands efter min mening, og hvis du ikke kender dem, så er det dem, der blandt andet har lavet Creep, No Surprises og Let Down, som også er viral på TikTok lige pt. Radiohead har lavet 9 albums, og der er en kæmpe diskussion om, hvilket af de her album, der er bedst. Selvfølgelig har jeg en holdning til, hvilket album, der er bedst, og det vil jeg snakke om i den her video. Jeg kommer til at snakke om de her album, rangere dem, og generelt fortælle om, hvad jeg synes om de her album. Så se med i den her video for at lære lidt om Radiohead for det første, men også for at høre min mening om deres musik. Jeg har tænkt mig først at snakke om de værste album, og så til sidst snakke om de allerbedste albums. Vi er inde på en tier list creator, hvor at alle albumsne er hernede, og jeg er klar til at rate dem. Det første album, og altså det værste album, der altså kommer ned på 9. pladsen, det er Pablo Honey. Albummet er fint nok som sådan, og jeg kan rigtig godt lide de sange, der er på den. Og den har selvfølgelig bangeren Creep. Selvom den er selvfølgelig er lidt halv overvurderet, og Radiohead har noget imod den, så kan vi ikke komme udenom, at det faktisk er en banger det her. Dog føler jeg, at der er super mange sange på den, der er meget med, og det er ikke en, jeg lytter til rigtig meget. Og grunden til, at den ikke kommer på en 8. eller 7. plads, det er fordi, at jeg synes ikke, den har vildt meget indhold, det her album. Der er ikke en slags rød tråd igennem det her album, efter min mening, som ligesom giver en historie. 8. pladsen går til Hail to the Thief. Et godt album, jeg synes det har nogle bangers in it. Og helt klart, min yndlingssang på albumet er 2 + 2 is 5. Fordi det er en peak sang, let's be real. Jeg tænker, det er den bedste åbner, Radiohead har haft på et album før. Fordi det virkelig det er virkelig en god sang for det første, men også fordi det ligesom giver en slags forsmag på, hvad det er, vi går ind til i det her album. Der er sikkert rigtig mange i kommentarfeltet, der bliver super sur over, at jeg har puttet den her på 8. pladsen, og det forstår jeg godt. Men altså, resten af albumsene Radiohead har lavet er virkelig nogle bangers, og jeg vil have rigtig svært ved at putte den op på for eksempel en 7. plads. 7. pladsen går til ingen ringere end The King of Limbs. Det er et rigtig godt album, det her. Det må man sige. Jeg ved, at der er super mange delte meninger om det her album, og der er en hel masse fans, der synes, det helt klart er det værste album. But I'm built different. På 6. pladsen skal vi til et rigtig banger album, The Bends. Det er Radioheads andet album, og det er helt klart den med de bedste bangers og de fleste hits. Det er en løgn, for det er nok OK Computer. Jeg føler virkelig, det er et godt gennemført album, det her. Men det lyder virkelig meget af noget andre kunstnere kunne på. Det er ikke så sindssygt unikt det her album som nogle af de andre, så derfor giver jeg dem den altså en 6. plads. 5. pladsen. Amnesiac. Amnesiac er leftoversne af Kid A, men derfor synes jeg stadig, det er et ekstremt godt album, og jeg er virkelig fan af det her album, og det er helt klart, det her album har helt klart nogle af de bedste sange Radiohead nogensinde har lavet. Vi har Pyramid Song, og You and Who's Army hedder den. Og en lidt unpopular opinion. Min yndlingssang fra det her album er Revolving Doors. Det er helt klart en af de her sange, hvor Radiohead virkelig har lukket ind med deres tekster. Hvis vi kigger på teksten her, nu får I også en bonus foredrag her. There are barn doors, and there are revolving doors. Doors on the rulers of big ships, we are revolving doors. There are doors that open by themselves, there are sliding doors, and there are secrets. There are doors that open, and doors that don't. There are doors that open out and open, but there are doors. Det er en vild lyrik, det her, og der er nok mange, der er sådan, snakker bro, ikke bare om døre. Det gør han faktisk ikke. Det er en refleksion af livet, som Thom Yorke, som er forsangeren af Radiohead, simpelthen har valgt at snakke om igennem døre. Wow. Foredrag til side. Det var en lille sidequest, det der. Hvis vi går videre til 4. pladsen af Moonshaped Pool. Det er et rigtig godt album, og det er helt klart det mest sørgeligste og mest lyriske, bedste album af Radiohead. Der er ikke så meget at sige om den, udover det er et rigtig godt album. Gå ind og lyt til det.
Grunden til, at den ikke får en tredje, anden eller første plads, det er fordi, så mange bangers har den ikke på albumet. Let's be real. Det er et godt album, men så god sang har den heller ikke. På en tredje plads har vi In Rainbows. Et rigtig godt album, synes jeg. Helt vildt godt lavet. Og virkelig et flot album, og jeg synes, det er helt vildt unikt. Lille bonusfakt. Da det her album blev released, valgte Radiohead at gøre det online. Og de valgte, at betalingen foregik ved, at man selv bestemte prisen på det her album. Nogle gav $1000, andre gav ingenting. Så det er virkelig et unikt album, det her. Jeg synes også, det er et album, der virkelig har nogle gode sange på. Og virkelig har den ved, hvor den vil hen, det her album. Vi går videre til anden og første pladsen. Anden pladsen er Kid A. Det her er et vildt godt album, og virkelig det er et af de bedste albums, de har lavet. Sjovt nok derfor, jeg tager det på andenpladsen, ikke? Men shit, det er noget af det mest unikke, de har lavet det her. Også fordi, at en af de bedste sange, de har lavet, er på det her album. Og det er altså How to Disappear Completely. Det er den sang, Radiohead synes er bedst, og det de gerne vil huskes for at have lavet. Men også en af dem, jeg efter min mening synes er bedst. Det har virkelig en unik lyd, det her album. Og Radiohead og deres lyd ændrer sig rigtig meget i den her periode, det her album bliver lavet i. Derfor får det en anden plads. Jeg ved, hvad førstepladsen så er. Okay, computer. Altså, jeg har ingen ord for det her album. Det er så godt. Jeg elsker det her album. Det bedste shit. Det er mit yndlingsalbum nogensinde. By the way, alle de her sange på det her album er mega fantastiske. Men oh my god, altså fra det første til sidste sang på det her album er peak. Udover Fitter Happier, som er en interlude. Men ellers er det her album ekstremt godt. Det er virkelig ikonisk, det her album. Og alle sangene på det her album er ikonisk og er specielle på en eller anden måde. Jeg synes lyrikmæssigt, at det her er det bedste album, fordi at de virkelig har nogle gode tekster i det her album. Og Thom Yorke har virkelig gjort et fantastisk stykke arbejde med nogle af de her sange. Blandt andet Let Down. Det er som en yndlingssang på det her album. For det første betyder det meget personligt for mig, men også fordi at det er en ekstremt god lyrik og virkelig et crazy budlop der er i den her sang. Og den inspirerer mig rigtig meget musikalsk. Nå, det var min mening om Radioheads album. Skriv en kommentar med hvilke band eller kunstner jeg skal rate albumet fra en anden gang. Eller så bare skriv en kommentar med hvad du har fået til morgenmad. Vi har free will. Vi har ytringsfrihed i det her land. Tak fordi I så med. Like og subscribe, og så ses vi en anden gang.